Jamen altså, jeg står her til den fantastiske Sakura-festival. Blomsterne blomstrer ud over det hele. Der er tæppe af, eller skyer af blomster, lyserødt og hvidt. Og her står jeg så med en, som har oplevet disse træer og en Sakura-festival for mange, mange år siden. Og det er Vibeke Aude. Ja, jeg hedder Vibeke Aude, og jeg har været barn i Japan, og kom der til i 1936, så jeg har taget den lange tur, som man ikke kender i dag, med både tog og skibe, og for dengang var der ikke nogen flyvemaskiner. Nej, man skulle faktisk over Atlanten. Man skulle først herfra og til Jylland, og så skulle man fra Jylland til England. Og så skulle man sejle fra England til New York. Og så skulle man med toget hele vejen igennem USA. Eller i mit tilfælde blev det Canada. Og indtil vi kunne nå ud til Stillehavet. Og efter vi kom til Stillehavet, så måtte vi sejle den vej over til Tokyo og Yokohama. Nej, dengang var der ikke nogen rigtig havn i Tokyo, så det var til Yokohama. Så ja, så det tog sådan nogle måneder. Ja, og hvad, når et par måneder eller et halvt år? Ja, det kan jeg så ikke rigtig huske, eftersom jeg jo altså stadigvæk lå i en seng, barneseng. Og du var, hvor gammel var det? Jeg har kun været lige knap et år. Ja. Så altså. Så vejen derover tog lang tid. Og det da du så kom til, hvor var det, I boede henne? Først så boede vi i et rigtigt japanerhus. Der fandtes ikke rigtig nogen huse til vesterlændinge. Så der boede vi i Tokyo, hvor der måtte lægges tæpper oven på de fine tatami, sådan så vi ikke ødelagde huset. Og tatami er bambusmåtter på gulvet? Ja. Og så, ja, men så havde jeg det ikke så godt selv. Dengang var der altså noget forurening i luften. Man sagde, at det var lavastøv. Ja. Og så måtte vi flytte ud til havet eller til vandet. Ja. Og så flyttede vi så ned til det mindre industrielle og mindre rolige Yokohama. Og grunden til, at I tog afsted, det var, fordi din far han arbejdede der. Hvad var det, han skulle? Han var direktør for F.L. Schmidt og kompagni og skulle opføre cementfabrikker i derude. Så derfor. Og så blev du der. Hvor længe blev du der? Jamen, meningen var, at min mand og far skulle være der et par år. Allerhøjst fire. Men så kom verdenskrigen. Og så kom vi ikke nogen steder. Og så måtte vi altså blive der til den bitre ende. Mm. Og det vil sige, hvad år tog I så afsted? Og med meget hiv og sving, så fik min far arrangeret, at vi i slutningen af 1946 kunne komme væk derfra på en amerikansk troppetransport, som transporterede soldaterne hjem fra de japanske øer. Så, og så kom vi så over til Seattle sammen med tropperne. Men vejen hjem fra Seattle tog også et stykke tid? Det tog meget lang tid. For først så skulle firmaet i New York jo have at vide, at vi ikke var døde under atombombenedslagene. Så derfor tog det lidt tid. Men så, da de vidste, at vi var i live, så fik vi pænt
nogle penge, så vi kunne komme væk og komme med så to tværs over, til vi altså havnede i New York. Altså, og det tog ja, mindst 8 dage dengang. Så altså med nat, altså, hvor vi sov i, ombord jo. Så jo. Men en af de ting, som du har med i dag, for du har nemlig det, der kaldes en japansk håndtaske. Ja. Sådan så de ud. Hvad var det, det hed? Dette er en furushiki. Ja. Fordi dengang, der fandtes damer, de havde ikke tasker. De havde en furushiki. Og hvis du havde små ting, så havde du det jo inde i ærmet. Men ellers så havde du sandelig kun. Og jo finere denne her furushiki var, ligesom du i dag bruger Gucci-tasker, så var der forskel på, hvad det var for en furushiki, du gik med. Ja. Og så altså, inde i den er der en lille ting, som du fik, som tog et, ja, den tog lang tid, og den har været med den transsibiriske jernbane for at komme frem til dig, der hvor du boede. Og det er en teddybjørn. Den er ikke spor japansk, tværtimod. Så er det min mor, stakkels mormor i Danmark. Hun savnede jo det her barnebarn, for hun fik aldrig andre. Så den måtte jo absolut sendes til Japan, hvor man ikke havde den slags. Så den har været med en pakke hele vejen over Rusland, altså. Og med den transsibiriske jernbane. Transsibiriske jernbane, for sådan sendte man altså post dengang. Og så fik jeg den så, og havde den så i de år, jeg var der. Og så havde jeg haft den hele vejen med tilbage igen. Og så er den altså stadigvæk her. Så det er en bamse, som ja, i hvert fald er fyldt de 80. Og så fik du faktisk noget, hvad skal man sige, børnebøger. Ja. Dengang så lærte du japansk. Altså, jeg havde jo Amazon. Jeg så jo ikke mine forældre ret ofte. Og blandt andet af de få ting, vi fik reddet eller hjem efter krigen, har jeg nogle af mine børnebøger. Og dem læste min amma for mig. Men jeg nåede dog også lige at kunne læse selv de der nemme tegn. Men jeg lærte aldrig at lære de andre, for det blev der jo ikke tid til eller mulighed for. Så altså. Men ja, de her, de er altså fra 1936. Og med hjembragt af dig. Nu var det sådan, at du havde jo et billede af dig selv, hvor du havde en kimono på. Og nu tager jeg det lige frem her til dig. Her. Whoop. Hvis jeg holder den her, så er den måske nemmere. Okay, så. Så er der et billede her af dig med en kimono på, og der er du 3 år gammel. Dengang så tog det lidt længere tid, når man skulle have taget et billede. Man skulle sidde meget stille, og her på billedet vil I kunne se. Ja, der, det er faktisk taget til en sakura-fest, hvor I kan se, at min kære, eller fotografen, for det er ikke engang min mor, tror jeg, der havde den fine skrift, der altså har skrevet Hanano fra 1939. Så altså. På denne her kimono er der en meget speciel lille ting. Hvis man kigger nærmere, når man kigger nærmere på den, så er det i denne her lille æske. Og den bliver lagt ind i en fold på selve kimonoen. Så hvis du kan holde den der, fordi at det foregår ved, at den der kommer ind her. Og så haver man den siddende her.
inde, så man kan se alt det der fine her. Ja. Da du så altså har den stramme obi på, som jo ligesom hjælper lidt på det. Obien er et bælte, og det er en ting, jeg ikke lige har til denne her kimono, men hvis det skal være helt rigtigt, så er det også en helt lærdom, altså det er en helt lærebog, man skal igennem faktisk, før man kan få sat den rigtige kimono på den rigtige måde. Men det er en anden historie en anden dag. Jeg vil sige tusind tak, og det har været en fornøjelse, og jeg satser på, at vi kommer til at høre mere om den rejse og den lange vej fra Danmark til Japan og tilbage til Danmark igen. Tak skal du have. Velbekomme. Ja. Og vi siger tak her.